Hej med jer. Det er mandag. I går sluttede Bogforum. Vi var på Bogforum både fredag, lørdag og søndag. Jeg vil sige, lørdag var det ikke en succes. Der var simpelthen for mange mennesker. Til mig, så bliver jeg meget... Jeg er lydsensitiv, og jeg kan heller ikke lide, at der bare er for mange mennesker omkring mig. Der er for meget at tage stilling til. Så jeg blev meget hurtigt træt. Så der var vi der kun et par timer. Men både fredag og lørdag var der et meget mere acceptabelt antal mennesker, og der var det rigtig hyggeligt. Jeg har selvfølgelig købt en masse bøger, og det tænker jeg ville prøve at få overstået, fordi jeg er rigtig træt i dag. Så jeg tænkte, jeg ville tage sådan en lille formiddagsvideo her, hvor jeg gennemgår de ting, jeg har købt på Bogforum. Og så skal jeg ud og købe nye briller, fordi vi kom hjem, og man har bare lyst til at slappe af. Jeg har prøvet at sætte det sammen med noget tape, og det gik ikke. Men den ene stang faldt simpelthen af mine briller. Så jeg skal ud og købe nye briller, og jeg tænkte, jeg lige ville forlade den her inden, fordi så kunne jeg læse og slappe af efter jeg har været ude og købe ind i højere grad, end hvis jeg skulle også optage det her. Jeg håber, det giver mening. Men skal vi ikke komme i gang, fordi der er rigtig mange bøger. Normalt så ranker jeg jo mine bøger på en eller anden måde ved de her hauls. Men der er simpelthen for mange. 3, 6, 9, 12, 14. Der er 15 bøger. Faktisk 16 plus det løse. Og skal vi ikke starte med det løse, fordi vi købte Frederiksberg Chokolade har altså en stand, og vi købte simpelthen sådan en god stor julekalender. Sådan en chokoladekalender med fyldt chokolade i. Min mand, og det var derfor jeg sagde 16 plus det løse. Min mand købte denne her, Fodboldens Myter. Det er ikke en, I kommer til at høre mere om, for den har jeg ikke tænkt mig at læse, og jeg har heller ikke tænkt mig at fortælle noget om den, for jeg ved ikke noget om den. Og så købte jeg, og jeg har selvfølgelig lagt den lidt langt væk, men jeg købte denne her fra Rebel with the Cause. Forlaget Rebel with the Cause. Jeg har læst 2 bøger fra dem tidligere, men det var begge 2 gode bøger. Det var begge 2 4 stjerner. Jeg har altså købt sådan en stak her. Jeg ved ikke, hvad der er i. Jeg håber, Ikwaki Amasis anden bog, der hedder Vivek Ojis død er i, for den vil jeg gerne have, og den har Rebel with the Cause. Men hvis ikke den er i, så køber jeg den bare, og det er også rigtig okay. Men det er altså en adventskalender, jeg har læst, og den havde... De havde nogle forskellige, og jeg har så taget den globale adventskalender, fordi jeg tænker, at det er rigtig smart til mit mål om at læse bøger fra hele verden. Det er de næste par stykker også, og det var helt klart det bedste fund, vi fik, fordi vi kom fredag og startede med mikroforlagene af en eller anden grund, som vi ikke helt selv forstår. Og det var faktisk også helt klart der, vi købte flest bøger. Blandt andet fordi, at når man gik på Gyldendalsstand og sådan noget, så var det, der var tilbud hos dem, var faktisk ikke specielt billigt, hvis man gik ind på Saxo og så, hvad man kunne få som medlemspriser. Da jeg har nu i noget tid, nu har jeg lige haft det på pause, men ofte har et medlemskab på Saxo, så jeg kan sælge nogle af mine gamle bøger, så får jeg jo medlemspris hos dem, og så var det lige pludselig gode priser på, altså mange af dem var simpelthen billigere at købe på Saxo. Jeg ved ikke, hvad det siger om bogbranchen. Om det er, fordi der er noget galt med Saxos priser. Men ja. Men vi fandt altså hos Skjørt Forlag, der fandt vi en kasse, hvor alle bøgerne kun kostede 10 kroner. Det var kun fredag, de andre dage kostede de 20 kroner. Jeg ved ikke, om det var, fordi jeg købte 4 af dem, for det gjorde jeg. Jeg købte denne her lille sag, der hedder 33 revolutioner, og som er faktisk Che Guevara's. Han hedder... Carnegie Sanchez Guevara, og det er Che Guevaras barnebarn, der har skrevet den. Og den er inspireret af hans liv, og den er inddelt i sådan 33 små kapitler, som symboliserer 33 sange på en LP. Og 33 er altså også det omdrejningsantal, der er på en standard LP. Plus at, som vi nok ved, så var Cuba et land, der blev meget ændret efter en revolution. Og så er der sådan en dobbelt konflikt i det her. Og det handler basically om at leve i skyggen af den her revolution, der har været. Så købte vi en, der hedder Små hænder af Andres Barber, som lød virkelig creepy. Der er bare sådan et lille der er måske en lille
fortælling bagpå. Men i hvert fald, så er der en pige, der kommer på, jeg ved ikke om det er et børnehjem eller hvad det er, i hvert fald en eller anden form for pigehjem eller et eller andet, som har en dukke, og den tager de så fra hende, og så skiftes de her børn til at lege dukke, og på skift bliver pigerne klædt på som dukke. Dukken ligger stille og kan ikke tale, bare lytte. Endelig en nat får Marina lov at være dukken. Og jeg synes, det lyder virkelig creepy, og den står altså også som horror i historien. Så 2 bøger, jeg allerede har læst. Aura, som er den her meget, meget, meget fine lille sag, der har... nu skal jeg se, om jeg kan... Lyset er ikke så godt her om formiddagen, men det er der altså ikke nok at vide. Der er sådan nogle ret flotte illustrationer i basically sort-hvid, men så er der en lille smule grøn og rød i, som man også kan se her på den meget flotte forside. Og den handler basically om en mand, der får et job med at kigge nogle ting igennem, men så begynder der altså at ske nogle mærkelige ting. Og nogle gange dukker hende her Aura op, som han fascineres meget af. Og den er fortalt i anden person, og det er lidt svært til at starte med, men når man er færdig med den, så sidder man og tænker, det fungerede godt. Og det er sådan noget magisk realisme, og jeg synes, den var rigtig god. Jeg gav den 4 stjerner, og har tænkt på den meget siden, og har faktisk tænkt, at det var lidt for lav en karakter, netop fordi, at det er altså en, jeg har tænkt på mange gange, og tænkt på som værende god, og noget, der sker sådan noget. En anden, som jeg allerede har læst, og som mest er købt på grund af min mand, det er Måder at finde hjem på, af Alejandro Zambra. Noget af den stil. Det er en fortælling, hvor at et jordskælv for en voksen mand i Chile til at tænke tilbage på et tidligere jordskælv, der skete dengang, at der var revolutionære kræfter i gang for at overthrow, styrte præsident Allende i sin tid. Og så tænker han tilbage, så man ser både nogle ting, der skete dengang, og nogle ting, der så sker i dag. Og der er nogle forbindelser og sådan noget. Jeg gav den 3 stjerner, da jeg læste den. En del af mig kunne godt tænke mig at læse den igen, for jeg tror også, der var nogle ting, jeg gik glip af. Nogle sammentrækninger. En bog, jeg også købte på Skyts forlag, som ikke var på tilbud, specielt, men som, når nu jeg havde købt de 4, så synes jeg, at det var passende. Og det var en bog, jeg rigtig gerne vil læse. Det er Snelandet af Yasunari Kawabata, som har vundet Nobelprisen i litteratur på et tidspunkt. Og det er en kærlighedshistorie mellem en geisha og en gejser. Ligesom geisha. Sorry. Og så en gæst på det hotel, hun arbejder på, som ligger selvfølgelig et sparhotel, der ligger oppe i Snelandet. Og den skulle være, det er en slow-moving bog, men den skulle være utrolig smuk. Og det er en japansk klassiker, og dem læser man jo ikke så mange af. Så hørte vi nogle maratonoplæsninger fra mikroforlagene, og i den forbindelse, der købte min mand især, men jeg har tænkt mig også at læse den, fordi at jeg er meget i tvivl om denne her, må jeg indrømme. Den hedder Landet på livet, og er skrevet af Mikkel Sønniksen. Og jeg er sådan nogle små fortællinger om at vokse op på i Sønderjylland. Blandt andet er der noget. Det startede han med at sige, at han havde fået idéen, eller han var begyndt at skrive bogen, da han havde været på en eller anden dårlig ferie, og havde set en masse mennesker ligge rundt om den her pool, som strandede hvaler, og det fik ham så til at tænke på dengang, der var en hel masse hvaler, der strandede på Rømø, og så begyndte han at skrive, og det blev så til den her bog. Der er også historier om hans far, det var det, han læste højt, var en historie om, jeg ved ikke, om det var første gang, hans far var fuld, men den var sjov, og den var rigtig humoristisk. Jeg ved ikke, om den bliver lidt for sådan plat til mig, men det må jeg jo finde ud af, når jeg skal læse den. I hvert fald så har vi fået, eller min mand fik den også signeret, så meget fint. Og det var en, vi aldrig ville have hørt om ellers, hvis ikke vi havde været til den der maratonlæsning. Så det er jo noget af det, bogform kan. En bog, vi til gengæld udelukkende har hørt, fordi jeg havde hørt om den i forvejen, og fordi den faktisk var på min Libby-liste. Jeg vidste ikke, den var blevet oversat, og det er en, der hedder 15 hunde, eller 15 dogs på engelsk, af André Alexis.
som er en kanadisk forfatter. Det er også en kanadisk booktuber, jeg har hørt om den fra. Og det, der simpelthen sker, det er, at jeg tror, det er Hermes og Apollon. Det er magisk realisme, ja. Hermes og Apollon indgår et væddemål, og i den forbindelse, jeg ved faktisk ikke helt, hvad væddemålet går ud på, men i den forbindelse, så giver de altså 15 hunde menneskelig bevidsthed og sprog. Og så følger man ellers de her hunde rundt i Torontos gader. Hvis vi lige skal slutte dem, der 15 hunde var faktisk ikke derude fra, men jeg har også købt Det Gule Tapet af forlaget Esco. Et forlag, som jeg synes laver bøger i rigtig høj kvalitet. De bøger, jeg har læst fra dem, har kun fået 3 eller sådan noget, men det har været på grund af altså, det har været forfatterens skyld, ikke forlagets skyld. Det har været nogle af de få bøger, jeg har læst, hvor jeg faktisk har synes, at efterskrifterne har højnet. Jeg sætter jo rigtig meget pris på, at selvom det er klassikere, så er det efterskrifter og ikke forord. Det her, det er altså Det Gule Tapet af Charlotte Perkins Gilman, som jeg har lavet mig fortælle, er rigtig, rigtig god. Og den handler om en kvinde, der får en depression. Jeg tror, det er en fødselsdepression. Og behandlingen på det her tidspunkt, det er ligesom ro og hvile, så hun bliver simpelthen låst inde i et rum, hvor der er et gult tapet. Den er ikke særlig lang, så ganske overskuelig er den også. Et forlag, der hedder Aurora Boreal, som ligesom Skyrts forlag faktisk. Nu har de den der Celeste Nederlandet, men ellers er det jo rigtig meget spansksproget litteratur. Og det er Aurora Boreal også, det er meget spansk og portugisisk altså sproget. Men den første, det var en, jeg havde hørt om før, og som er en sydamerikansk klassiker. Den hedder Juan Rulfo, og den er skrevet af Pedro Paramo. Og den ser sådan her ud. Og det handler om en mand, der tager hjem til sin fødeby. Jeg ved ikke helt, hvornår han er taget fra den, men jeg tror, han har været meget, meget lille. I hvert fald så er det hans mor, der har fortalt ham om det her sted, så det kan også være, det er hans mors fødeby. Jeg ved det ikke helt. Han har i hvert fald tilbage dertil, og i stedet for at møde den sprudlende, levende by, som han forventer ud fra sin mors beskrivelser, så møder han bogstaveligt talt en spøgelsesby. Altså en by, der er befolket af spøgelser. Og så igen, det er sydamerikansk magisk realisme, så man kan selvfølgelig snakke med spøgelserne, hvis man har lyst. Går jeg ud fra. Den glæder mig vildt meget til. Den har jeg hørt skulle være rigtig, rigtig god. Og jeg kan virkelig godt lide konceptet. Jeg finder stedet lidt der, så det hele ikke vælter til sidst. Den, der så er en god forfatter, det er Giancarlo M. Tavares, som har skrevet Jerusalem her. Jeg ved ikke, om det er sådan, det udtales, så I får den lige der. I Jerusalem her er der jeg tror det er 5 eller 6 mennesker, der af forskellige grunde går ud i byen. Der er en med socialangst eller skizofreni. Der er en, der ganske enkelt gerne vil ud og finde en prostitueret. Der er en, der ikke kan sove og sådan noget. Så de går ud i byen om natten, og så på et eller andet tidspunkt, så tror jeg nok, deres historie kulminerer. Jeg kan rigtig godt lide sådan nogle historier. Et af de rigtig gode eksempler er romanen Der, som har 15 personer, man følger, og hvor det også er et klimaks, hvor de alle sammen så er til stede ved den samme power i det tilfælde. Hvad der er klimakset her, det ved jeg ikke, men jeg glæder mig meget til at læse den. Det bliver rigtig spændende. Og så fik vi faktisk en bog af manden. Han sagde, at hvis vi købte 4 bøger, fordi de havde sådan 4 bøger til et eller andet, 500 tror jeg det var. Og hvis vi købte 4 bøger, så ville han give os en gratis. Men vi fandt kun 2, og vi prøvede sådan lidt at have sådan en... vi skulle virkelig ville de her bøger. Vi skulle ikke bare købe bøger for at købe bøger, fordi de måske kunne være meget interessante, fordi det ved vi godt begge to. Vi har alt for mange bøger på vores TBR i forvejen, så de skulle kunne noget. Men på trods af, at vi ikke købte de her 4 bøger, så valgte han altså alligevel at gifte os en bog, der hedder Skyggen af hvad vi var engang af Louis Sepulveda, som er 3 venner, der mødes 33 år efter Pinochets militærkup. Og hvad der ellers sker, ved jeg ikke, men jeg tror, de sådan tænker tilbage, at den skulle være humoristisk og sådan noget. Så det bliver rigtig spændende at læse den. Det var en, vi kiggede på, men den smagte joy. Og så tror jeg er færdig, men nej, det er jeg ikke. Men jeg har selvfølgelig også fået at vide, hvor mange bøger jeg har købt. Jeg har også købt Ødipus, fordi at, altså Focles, fordi vi skal læse den i min læseklub.
til efteråret, så jeg købte en bog sådan et år i god tid. Men den var faktisk lidt billigere end på Saxo, så derfor så valgte jeg at købe den, og det er, hvilken forlag er det? De hedder HF, men hvad står det for? Hans Reitzels forlag. Jeg synes, der står HF på deres stand, men den købte vi, og den er jo en ret lækker indbinding. Så købte vi fra Alhambra, Jack Londons Når naturen kalder, som irriterer mig, for prøv at se her forsiden, og så når man lægger den ned, så står der, det irriterer mig. Og det burde ikke irritere mig så meget, som det gør. Når naturen kalder handler om en hund. Det er en klassiker. Vi har den i forvejen, i sådan en Gyldendals ungdomsklassiker version, så jeg vil gerne have den rigtige version, når nu de havde den, og jeg synes faktisk, den er, udover at det står på hovedet, ganske pæn. Og så de tykke bøger. Fordi indtil videre har det været relativt tynde bøger. Men vi har også et par tykke bøger. En, der har taget på min CBR rigtig længe, fra forlaget Grif, er Elif Shafaks 10 minutter og 38 sekunder i denne sager verden, som handler om en kvinde i Teheran, som bliver, jeg kan ikke huske, om hun blev voldtaget, hun blev i hvert fald taget ret gedint og smidt i en container, og der ligger hun så, inden hun mister bevidstheden, i 10 minutter og 38 sekunder, og tænker tilbage på sit liv, tror jeg nok. Det er en, jeg har vidst, jeg vil have rigtig, rigtig længe, og så læser jeg ikke sådan nødvendigvis op på, hvad de handler om. Det glæder mig vildt meget til at læse. En ret ny bog er afslutninger af Kim Andrea Brofeldt fra forlaget Alfa, som jeg kan helt vildt godt lide. Præmissen er, at der er en pige her, man følger flere spor. Vi hørte faktisk også en på Alfa Forlag fortælle noget om den. Men hvad hedder det? Det handler om en, der arbejder på et plejehjem eller i ældreplejen på en eller anden måde. Og når folk så dør, så gør hun ligesom deres ting færdig. Det kan være en halvt drukne kop kaffe, hun drikker færdig. Det kan være Korstens broderi, eller de sidste kapitler i en bog, eller hvad det nu må være. Og den præmis, synes jeg bare er så fin, at det i sig selv. Men altså, der kommer også nogle andre ting, der væver sig ind i. Men hvad det er, det vil jeg finde ud af, når det er. Og en anden fra Alfa Forlag er Jordens Salt. Den er noget ældre. American Dirt hedder den på engelsk, og de har faktisk skrevet den engelske titel på. Jeg ved ikke helt hvorfor. Men det er Jeanine Cummins, der har skrevet den. Og det var min mand, der valgte den. Jeg har godt hørt om den før, og den har tiltrukket mig, blandt andet fordi, prøv lige at se, hvor flot den er. Jeg kan rigtig godt lide både den amerikanske, men faktisk især den danske titel. Det er ellers sjældent, at det bliver bedre. Og det er noget med, der er noget mafia-agtigt noget. Lydia boghandler i den mexikanske by Acapulco. Hendes mand arbejder som journalist, og så bliver hun venner med en eller anden mafia-type, altså sådan en mexikansk mafia-type, eller er han bare narkobaron eller et eller andet, som hendes mand er ved at expose, fordi han er journalist. Den skulle være ret high pace, hvilket godt kan gøre mig en lille smule anxious, men nogle gange er det også meget rart at læse noget high pace, og så længe at man ligesom får personlighederne med og sådan noget, så kan det godt være rigtig fint. Og det var det. Det var det, vi fik købt. Men det var også temmelig meget. Det var temmelig meget, og det var helt bestemt mere end de 10 bøger, jeg egentlig havde tænkt, jeg skulle købe. Men jeg glæder mig. Jeg glæder mig rigtig meget til at finde ud af, hvad der er i min adventskalender. Jeg tænker, hvis I er interesseret i hvert fald, at jeg måske laver en lille vlog over den her adventskalender. Og jeg glæder mig bare til at læse rigtig mange af de her bøger. Der er jo rigtig meget guf til videoer, der handler om bøger fra rundt omkring i verden. Så det er super, og det var en god weekend, men jeg er også virkelig, virkelig træt. Så det er godt, at jeg ikke skal på arbejde i dag, fordi det var ikke gået godt. Nogle gange er det lidt svært, hvad man skal sige i slutningen af en video, så jeg vil bare sige, at jeg håber, I har haft en rigtig god weekend, uanset om I har været på Bogforum eller ej. Hvis I har været på Bogforum, så vil jeg meget gerne høre nede i kommentarerne, hvad for nogle bøger I har købt, eller i hvert fald, hvad jeres bedste køb er, måske hvor mange bøger I har læst i alt, eller købt i alt, fordi at hvis I har købt lige så mange, som jeg har, så skal I nok ikke læse dem alle sammen.
altså det må I gerne. Jeg skal nok læse det, men jeg tænker, det er kedeligt for jer. Og så vil jeg rigtig gerne, jeg plejer jo som sagt at ranke efter et eller andet præmis, første sætning, det ydre osv. Hvis I har en eller anden måde, I synes, det kunne være sjovt at se mig ranke min næste haul på, så må I jo også meget gerne skrive det ned i kommentarerne. Og til vi ses igen, så må jeg have rigtig god læselyst.